Jeg har startet med at lægge en primer, både på hele ansigtet og på øjenlågene. Så har jeg lagt en foundation, der passer til Inas skulptur. Nu vil jeg lægge lidt concealer på, der hvor jeg synes, der er lidt rødme. Og så dupper jeg med en finger lige sådan til at få det blendet ind, så det passer sammen med foundation. Jeg vil gerne bevare stønselspletterne, for det synes jeg er pænest, at det stadig ser naturligt ud, når man bare lige tager det der irritationsrødme væk. Nu har jeg lagt concealeren, og nu vil jeg tage noget lysreflekterende på under øjnene og under øjenbrynene. Det er for at få det til at give lidt mere genskin, og det virker mere lyst og ikke så mørkt. Man kan vælge at bruge den her også på kindbenene for at skabe lidt effekt og lidt, at kindbenene træder mere frem. Det er et suverænt produkt, og man kan lave rigtig mange flotte effekter med den.